Raustad Sogn er en perle midt i Sønderjylland. Vi ligger lige midt imellem Aabenraa og Tønder, Tinglev og Løgumkloster. Raustad Sogn består af både Raustad by, små landsbyer og små lokalsamfund, hvor det ligger rundt om. Raustad er et rigtig godt sted at bo. Det er et trygt sted at bo. Vi passer godt under hinanden. Vi hjælper hinanden. Vi støtter op om de tiltag, det så bliver gjort. Vi har både en slagter og en købmand, så det er et rigtig godt sted at være. Og som tilflytter, der passer vi også hinanden, og vi er velkommen, og der er plads til alle. Jamen, vi har rigtig mange foreninger her i Raustad. Vi har blandt andet et forsamlingshus, hvor der bliver holdt private fester, hvor du kan leje forskellige lokaler, afhængig af hvor store det skal være. Der er storsal, kan det være op til 150 mand. Vi har en krogstue til mindre selskaber. Vi har også et arkiv. Derudover så har vi også et frivilligt brandværn. Det har været stiftet siden 1898. Og det består af nogle lokale brandmænd, der har lyst til at gøre en forskel. Og der er det altid plads ved, hvis man har lyst til at være en del af det. Vi har et rigtig godt fællesskab her i Raustad. Jeg synes, vi er rigtig gode til at støtte op om alle vores ting og arrangementer. Fra min stol, der synes jeg, at jeg oplever nogle børn, som langt hen ad vejen og generelt har det godt her, og som netop kommer herfra med en tro på sig selv og et livsmod, og som har oplevet, at de er en del af fællesskabet. Oftest, der er vi en gang om ugen oppe ved Raustad Hus, hvor aktivitets- og udeområdet er, som vi har et samarbejde med, og der er vi oppe og lave alskens undervisning. I Raustad der har vi faktisk et rigtig rigt foreningsliv. Der er både håndbold, der er fodbold, der er spejder, der er yoga, der er gymnastik, du kan komme ud og gå, du kan komme ud og cykle. Jamen, der er næsten ingen grænser for, hvad du kan gå til. Så har vi et godt sammenhold. Både ung og gammel mødes på kryds og tværs, og vi snakker godt med hinanden. Vi har et godt samarbejde dansk-tysk, da vi også er en del af har det tyske mindretal. Så har vi faktisk også vores friluftsbad, som bliver drevet af frivillige kræfter. Det er både dem, der passer kiosken, men også livredder, som er der på frivillig basis hele sommeren igennem. Altså, vi har en rigtig god opbakning fra vores lokalbefolkning. Det mærker jeg jo især, når vi arrangerer vores byfest, som vi også har nu her i weekend. Der er ingen, der siger nej til at tage en chance til at hjælpe i baren, eller sponsorere et eller andet, enten præmier eller penge eller et eller andet. Efter corona har vi faktisk haft udsolgt på de 2 første dage, hvor vi sætter billetterne til salg til lørdag aften. Det er fantastisk, hvor vi så kan samle 200-260 mand i vores lille telt. Alle vores lokale erhvervsdrivende er faktisk også rigtig gode til at støtte op om de arrangementer, vi har. Vi støtter jo også vores lokale erhvervsdrivende med alt, hvad vi kan. Og den opbakning får vi jo igen. Jamen også erhvervsdrivende, vi hjælper jo hinanden rigtig godt. Og hvis vi har brug for en tømrer eller en anden slags håndværker, så har vi jo lige en ved haren, vi kan bruge, og som vi ringer til. Og hvis de mangler nogle pølser eller noget kød til nogle arrangementer, så bruger de jo også flittigt. Og det her det er så Faurup. Vi er også en af de små byer, der hører til Raustad. Vi har vores egen legeplads. Vi har vores egen byudvalg, hvor vi er. Vi holder vores egen Sankt Hans. Vi har også paintballbanen. Den ligger også her i Faurup. Paintball Deluxe, som man måske har hørt om. Hvis man tænker på at flytte til Raustad, så er det her, man møder de kønne piger og de søde drenge.